Ja, nu bliver der stillet spørgsmål og lyd på, og det er der. Der er lyd på fra nu af og den næste times tid. Jeg kan se, at der stadigvæk er folk, som logger ind, og der er lidt kø. Det tager lige lidt tid at komme ind, så jeg starter lige så langsomt. Nu er klokken blevet 5. Det er jo ikke, fordi nogen skal snydes for noget, men lad os så småt gå i gang og byde rigtig hjertelig velkommen til cirka en times fortælling om Tyskland som rejseland. Der er rigtig mange muligheder, og det betyder også, at når jeg kun har en time, så må jeg filtrere noget fra. Og det kan godt være, at I tænker, at jeg har taget en lidt anderledes vurdering, end I har. Jeg vil ikke kunne tænke jer, men det er sådan, at når man har muligheden for at vælge til og fra, jamen så gør vi det jo med udgangspunkt i, hvilke områder vi gerne vil påvirke jer til at rejse til, fordi det er det, vi synes er spændende. Så det skal på ingen måde forstås sådan, at resten af Tyskland er uinteressant på ingen måde. Det er bare begrænsningskunst, når vi kun har en time til vores rådighed her. Så vi går så småt i gang, og nu skal jeg lige trykke på den rigtige skærm for at skifte her. Jeg hedder Mette. Jeg har været en del af FDM Travel siden 2005. Og i dag har jeg min daglige gang i vores butik i Lyngby, og det er så måske også lidt løgn at sige det, fordi det er faktisk kun, når jeg holder foredrag, jeg er her. Ellers så sidder jeg hjemme på hjemmekontoret, ligesom, tror jeg, sådan er stadigvæk rigtig mange danskere. Så, men træffes, det kan vi jo heldigvis på vores både mail og telefoner. Vi er her, selvom butikkerne er lukket. Jeg har en del rejseerfaring fra de tysksprogede lande. Det er en af mine kæpheste. Jeg er gammel gymnasielærer i tysk og dansk. Og tysk, det bor sådan dybt inde i mit hjerte. Jeg kan godt lide det tyske sprog. Jeg kan godt lide den tyske historie og kultur. Og det at rejse i Tyskland, synes jeg, er rigtig dejligt. Det er tæt på. Man kan altid lige snige en tur ind et eller andet sted hen. Jeg har boet et halvt år i München, og så har jeg været bosat i Schweiz i 2 fulde år, plus diverse sommerferier, hvor jeg har arbejdet dernede efterfølgende, mens jeg var studerende. Og så har jeg selvfølgelig også noget rejseerfaring fra øvrige europæiske lande. Og en del oversøisk også, hvor jeg også har boet i Canada i 3 år. Så erfaringen den er der, og jeg håber, at det skinner igennem, når jeg viser jer billeder og lidt fortællinger fra Tyskland. FDM Travel er medlem af Rejsegarantifonden, og det er jeres sikkerhed, hvis I laver en pakkerejse. I bestiller en pakkerejse hos os. Og hvad er så en pakkerejse? Jo, en pakkerejse det er en rejse, som består af 2 eller flere ud af 4 dele. Det kan være bil, det kan være fly, det kan være hotel. Og så kan det også være, hvis nu for eksempel skal et eller andet sted hen og se en fodboldkamp, og det kun er den, der er grunden til, at I tager afsted. Men essensen er primært, at det er fly, bil, hoteller, altså noget passagerbefordring, noget indkvartering og leje af et motoriseret køretøj. Men det er måske ikke helt så relevant, når vi taler Tyskland, for Tyskland ligger jo så tæt på, at vi sagtens bare kan kaste os i vores bil og køre. Og derfor har vi altså valgt også at sige, at vi giver fri annulleringsret på hotelreservationer uden andet, forudsat at Udenrigsministeriet fraråder rejser til Tyskland, nu i det her tilfælde, fra 14 dage før jeres feriestart og op til feriestarten. Det vil sige, at vi lægger os fuldstændig i tråd eller fuldstændig op af Udenrigsministeriets anbefalinger, og siger de, I skal ikke til Tyskland, så siger vi også, kære ven, må jeg bede om et kontonummer, så får du dine penge tilbage. Så det er egentlig ret enkelt, uproblematisk og risikofrit at bestille en rejse til Tyskland hos os i øjeblikket. Og det er selvfølgelig ikke kun Tyskland, vi har de her regler for. Det gælder for alle de europæiske lande, vi nu sælger rejser til. Og oversøisk også, det er lidt forskelligt, om det er en pakkerejse, eller det er hoteller alene, man bestiller. Men reglen er altså ens for alle lande. Og så er vi, hvilket vi er rigtig glade for, 5 gange kåret til, det er sådan en dejlig håndfuld, ikke? 5 gange kåret som Danmarks bedste ferierejsebureau af forbrugerne. Det vil sige af jer, der sidder derhjemme og kigger på, hører med, og som måske tidligere har bestilt en rejse hos os, og har været heldige at få lov at deltage i undersøgelsen, jamen så er der altså jer, der har stemt på os. Og det er vi mega glade for. 5 gange siden 2012. Uddelingen fandt senest sted i 2019, så vi har stadigvæk trofæet stående på bordet her. Lad os komme i gang. Vores tur rundt i Tyskland, den starter i Bremen, og så skal vi en tur ned gennem Ruhrområdet. Og så er det sådan en underlig afstumpet streg her, den skal illustrere området Rhinen og Mosel, hvorfra vi fortsætter ned gennem Schwarzwald til Bodensøen, hen langs Alpekanten, via München
op til Rotenburg, Würzburg, Bamberg. Så skal vi et smut til Harzen. Og så slutter vi vores tur over i Spreewald, over ved Sorberne, sydøst for Berlin. Men altså, turen starter i Bremen. Og det gør den, fordi Bremen er et rigtig godt udgangspunkt, eller rigtig godt første stop på vej sydover, hvis man i hvert fald skal til Tyskland, så er det et godt stop til første overnatning. Vi i FDM Travel går helt klart ind for, at ferien starter, når I har låst jeres hoveddør og er på vej ud af indkørslen, hvis I kører selv eller på vej til lufthavnen, eller hvad vej I nu, hvordan I nu fragter jer. Så er ferien gået i gang, og det betyder altså, at I skal opleve noget undervejs. Så man kan godt bruge Tyskland som en tur på autobahn fra nord til syd, men det er der ikke mange oplevelser i, og det er det, vi gerne vil give jer. Så stop gerne, gå en tur i Bremen, inden I går til køjs. Der er masser af historie, der er masser af kultur, der er masser af folkelige oplevelser. Biergarten for eksempel. Og så her, som på billedet, Bremens ældste og synes jeg mest charmerende kvarter, nemlig Schnorrviertel. Schnorr er navnet sådan, byerne, som ligger som perler på en snor. Der er masser af restauranter, caféer og butikker osv., så der er ikke nogen undskyldning for ikke lige at nyde et par timer her efter en køretur fra Danmark. Og så er Bremen i hvert fald for mange tyskere uløseligt kædet sammen med Grimm-eventyret De Bremer Stadsmusikanter. Det her, hvor et æsel, en hund, en kat og en hane i en skøn umage alliance forsøger sig som spillemænd og ender med at jage en flok røver på porten. Og det skulle efter sigende bringe held og røre ved æslets forben. Man kan godt ane på billedet til venstre med de fire dyr, at det er lidt, ser lidt blankpusset ud ned omkring hovene der, om den nederste del af benet. Og det er altså fordi, man lige skal hen og gnubbe lidt på det for at få held med sig. Men ellers så er Bremen, som jeg sagde, en rigtig hyggelig by. Billedet her fra aftenstemningen, der er virkelig skruet op for charmen inde i centrum af Bremen. Når vi kører fra Bremen, kan vi i hvert fald, hvis vi tager på forårs- og forsommertur, med fordel køre en tur ned igennem Niedersachsen og fornøje os med i Aspars slutningen af april til Sankt Hans, sådan i runde tal. Der er der altså rig mulighed for at komme på Aspars tur, og det er Aspars i begge varianter, både de hvide og de grønne, og de er meget delikate. Og rigtig mange af de steder, man bor, der får man dem næsten både til morgenmad, frokost og aftensmad. Nu kan jeg se, at der er en, der skriver, at hun ikke har nogen lyd. Skulle I have udfordringer med billeder og lyd, så log lige af og hop på igen. Det plejer altså at hjælpe. Og i øvrigt skulle jeg måske sige til jer, at billedet her, de billeder, jeg viser, de plejer at fortjene at blive skudt op i størst mulig størrelse. Og der er altså et udvidet ikon på øverste højre hjørne af selve billedvisningen, hvor I kan udvide billedet. Er I med på en telefon eller en tablet, så kan I swipe mellem de forskellige visninger. Og det er trods alt billederne af turen rundt, som er mest interessant at se på. I vil se, at jeg mit blik det flakker lidt, og det gør det, fordi jeg lige dels skal følge med i chatten, hvor I kan stille mig spørgsmål undervejs. Jeg besvarer undervejs i det omfang, det passer ind. Hvis det ikke passer ind, eller jeg tænker, at det ikke kommer jeg til senere, jamen, så skubber jeg dem lige lidt til side, så skal jeg nok komme tilbage til det. Og skulle I synes, at jeg glemmer at svare jer, så må I meget gerne råbe højt, at han har sagt tal med store bogstaver. Og der er en, der spørger om billeder, og det jeg siger, kan findes efter webinaret, og det kan det godt, fordi så fremt teknikken virker, så sender jeg et link ud til webinaret i løbet af ugen, eller først, altså inden for den næste uge, så kommer der en mail til jer med optagelsen her. Så kan I fornøje jer med den på et tidspunkt, hvor I gerne vil gense den eller vise den til andre. Det skal I være hjertelig velkommen til. Godt. Ja. Men altså, de her spars kan man få i alle afskygninger og til stort set alle måltider, og det er selvfølgelig rigtig dejligt. Og mens I så er dernede, så kan I med fordel bo på Schwalenberg og Malkasten, som ud over de her flotte vægmalerier også er et rigtig hyggeligt sted. Og det ligger helt perfekt på det, man nok godt kan kalde, jeg ved ikke om det findes, spars oplevelser. Nu har jeg sagt ordet, så jeg synes det lyder godt. Så forårstur frem til Sankt Hans, Niedersachsen, så er der dem, der spares. Det her lidt rodede billede med røde og grønne klatter og stiplede linjer, det er der faktisk en mening med. Og det er der
Nå, nu kan jeg se, der er en, der, ja, der kommer lige et par tips. Hvis I følger med i chatten, så kommer der et par tips om, at man skal huske at bruge den rigtige browser for at få ordentlig lyd og åbne for egen PC-lyd-ikonet på PC'en. Så prøv gerne det også, så skulle vi vist have udtømt mulighederne, tror jeg. Men det her kort, det er taget fra vores kørselturs forslag på vores hjemmeside. Så det er egentlig min hensigt, at I skulle opleve en form for genkendelighed, når I nu har set og hørt foredraget her, og så går ind på vores hjemmeside, så kan I se, at et tilsvarende kort ligger derinde, så I kan følge med i, hvad I kan se undervejs på turen rundt. Og kultur i Ruhr er et af vores seneste skud på stammen, når vi taler rute- eller turforslag i Tyskland. Det er Tysklands tidligere kulmineregion, det er Ruhrområdet, som er et af de største byområder i Europa, og nu er det altså allermest kendt for at være et af Europas, man siger, tætteste kulturlandskaber. Det er Bochum, det er Dortmund, Duisburg, Essen, Oberhausen, alle de her byer, som nærmest er vokset sammen til et fascinerende netværk med masser af overraskelser og oplevelser. Det er de gamle stålforarbejdningsfabrikker, selvom de ikke der ikke bliver udvundet kul og længere hernede, så er det altså høje ovne og gasometre og snoede tårne og store stålkonstrukturer, som dominerer Ruhrområdets landskab. Det her landskab, det fungerer altså, de her bygninger fungerer simpelthen som scener for teater og musik og dans og maleri og kunstudstillinger i det hele taget. Det bliver virkelig brugt meget til i alle afskygninger nærmest. Der er faktisk en 400 km lang rute der industrikulturrute gennem Ruhrområdet, som byder på alle mulige monumenter for den her traditionelle karakteristiske ståltid i Ruhr. Faktisk så er Ruhrgebietet det er jo ret populært på mange måder. Wolfgang Petri er jeg indrømmet, nu er det ude i offentligheden. Jeg kan godt lide noget af det sådan lidt mere klassiske tyske musik. Ikke rigtig Schlager, men den moderne variant af det. Og Wolfgang Petri her lavede i 1993 en hyldest sang til Ruhrområdet. Og der slutter han simpelthen af med, eller hvorvej siger han, at beboerne i Ruhrfolkenes hjerte er af guld, men sjælen er af stål. Og det er altså ikke helt forkert, fordi man holder fast i traditionen, men man bruger traditionen på nye måder. For eksempel her er Zeche Zollverein i Essen. Det er nok et af industrikulturens mest imponerende monumenter. Det viser helt, helt tydeligt, hvordan natur og kultur har overtaget det her gamle, tidligere industrikompleks. Der er mulighed for her at komme på en guided tur ind i Mineskakt 12. Det er her, der er udvundet over 240 millioner tons stenkul de 135 år, som Zollverein fungerede som produktionssted, kulmine og koksværk. Så der er virkelig noget at gå ombord i. Man kan høre om livet som minearbejder, man kan komme op på toppen af det tidligere kulvaskanlæg, og der har man altså en fantastisk udsigt ud over stort set, i hvert fald store dele af Ruhrområdet. Ah, der bliver bifaldet et fantastisk museumskompleks. Jamen det er det nemlig, det er virkelig et besøg værd. Og synes man, det ser lidt kedeligt ud, jamen så kig lige her på en sommerdag. Det er jo lavet om, altså koksanlægs swimmingpool indbyder jo til en dukkert på en varm sommerdag. Og der er også mulighed for at spise en lidt bedre middag på Casino Zollverein, som sådan har nyfortolket det regionale køkken i området her. Og det er den her rå industrielle atmosfære, som man virkelig kan mærke den gamle industrikultur. Nej, det her ser måske heller ikke særlig spændende ud, men Landschaftspark Duisburg Nord er også en del af den her 400 km lange rundtur gennem Ruhrområdet. Men om aftenen, så får det jo et helt andet udtryk, og det er bare fedt at gå ombord i nogle af de 26 nedslags- eller ankerpunkter, der er på industrikulturruten rundt. Det er simpelthen det, der udgør kernen i den industrielle kulturrute her. Så revider jeres eventuelle lidt støvede, gråsorte opfattelse af Ruhrområdet med et besøg herover, for jeg lover jer, I fortryder det ikke på nogen måde. Domkirken i Bonn og Bonn som by er jo interessant for Ruhrområdet også. For Bonn var Forbundsrepublikken Tysklands hovedstad og politiske centrum fra 1949 og frem til genforeningen i 1990. Allerede et halvt år efter genforeningen, der besluttede Bundestag, Forbundsdagen, at flytte regeringen og parlamentet til Berlin, og det sker så i 1999, altså 8 år senere.
Der holder Bundestag sit sidste møde, og fra dag af ligger alle de aktiviteter i Berlin. Bonn byder på en masse tematiserede byrundture, og de er, synes jeg, gode at blive kloge af. Jeg kan godt lide, når jeg rejser, at jeg får noget til øjet, altså noget pænt at se på. Så vil jeg have noget til munden, jeg vil gerne smage der, hvor jeg er. Og ikke mindst, så skal jeg altså have noget til mit hoved. Jeg skal vide, hvad der foregår i det område, jeg rejser i. Det er det, der gør, at jeg føler, at jeg kommer hjem rigere, end da jeg tog afsted. Så tag med på Weg der Demokrati, demokratiets vej, Parlamentsweg, parlamentets vej, eller Anfänge der Demokrati, demokratiets begyndelse. Der er arkitekturture og så videre. Fælles for de fleste af de her ture, det er, at de er bundet op på forskellige fortællinger om landets og demokratiets udvikling. Og jeg tror ikke, det kan gøres nogen steder ret meget bedre, end de gør det her i Bonn. Og når vi nu er ved det gamle, kan man sige, eller det nye, der nyt del er flyttet til Berlin og er blevet nyt, jamen så kig lige tilbage. Gå over markedspladsen fra det 11. århundrede her i Bonn. Kig på det gamle barokke rådhus. Det er så smukt. Og så nyd noget af det gode mad og de varer, som de lokale landmænd præsenterer på torvet hver dag. Det er sådan essensen af Bonn, i hvert fald hvad der kan spises. Det er rigtig godt. Og hvis I gerne vil have lidt mere kultur ind over, jamen, så kig på en tur på Kunstmuseet i Bonn, som har fokus på blandt andet eller især tysk kunst efter krigen. Sidst, men ikke mindst, så er byens verdensberømte bysbarn Ludwig van Beethoven. Beethoven er født og har boet de første 22 år af sit liv i Bonn. Og det, der er interessant, hvis man er ud over at se hans første fødehus til højre og statuen af ham, hvis man gerne vil vide lidt mere om historien og musikhistorien, jamen så gå ind i Beethoven-huset hernede, og jeg synes, at især udstillingen Mit Beethovens ord, altså med Beethovens ører, er interessant. Der har man forsøgt at rekonstruere Beethovens høretab rent elektronisk, så man kan følge med i, hvordan han selv hørte den musik, han lavede efterhånden, som han mistede hørelsen. Og det er altså ret interessant at være med til at se det. Så brug gerne et par timer på museet, hvis I er interesseret i musik og den historie, der knytter sig til Beethoven. Og så ligger Bonn jo ved floden Rhinen, og den følger vi nu cirka halvanden times kørsel mod syd-sydøst og rammer så området omkring Mosel og Rhinen. Vi starter i den lidt, altså ja, vi starter ved Rhinen nede i området, eller byen, ved byen Assmannshausen. Assmannshausen i sig selv er sådan en stilfærdig landsby ved Rhinens krumninger, meget idyllisk, og det miljø, der er her, det er meget afslappet, det er ret turistet, men det er fuldt af maleriske gamle huse og bygninger. Det er bare ren lækkerness, synes jeg, ren wellness for øjet og for sjælen. Og så er det selvfølgelig kendt for at have en fremragende udsigt op til jagtslottet, kendt for sine varme kurbade og ganske udmærket rødvin i øvrigt. Tag stoleliften op til jagtslottet, og så nyd udsigten her ud over Niederwald-Denkmal. Gå ned gennem Niederwald-skoven, og så tag kabelbanen, kabineliften er det, ned over vinmarkerne, ned til Rüdesheim. Det er sådan det område af Rhinen, hvor der både er vin og kultur og natur inden for, jamen, på en dag, der kan I sådan i grov træk nå det hele. Selvfølgelig kan man også tage en sejltur ud til Loreley-klippen, hvor Loreley sad og sang så smukt, at skibene forliste. Men det vi gør nu, det er, at vi sejler ikke, vi kører en time mod nord tilbage op mod Koblenz. Og der møder vi fæstningen Ehrenbreitstein, og med alt det vand skal jeg altså lige have skyllet en gang. Ehrenbreitstein er nemlig eller er Europas næststørste bevarede fæstning. Byggeriet er påbegyndt omkring år 1000 og er ombygget til det udseende det har nu mellem 1817 og 1828. Det ligger på den ene side af Rhinen, hvor Koblenz primært ligger på den anden, og jeg synes, det er en fed tur at tage op og parkere derop. Det har jeg faktisk selv gjort. Parkeret min bil op ved Ehrenbreitstein, og så taget kabelbanen her ned i byen. Jeg synes ikke, det er altid så sjovt at skulle køre rundt og lede efter parkeringspladser i en by. Det koster sikkert også noget, det gør det også op ved Ehrenbreitstein, men fred være med det. Jeg får en fantastisk udsigt på den 800 meter lange tur fra Ehrenbreitstein og ned til Koblenz. Så er man i Koblenz på en dagstur, altså uden overnatning, så er min anbefaling umiddelbart, at man parkerer op ved fæstningen, og så tager kabelbanen ned, for så er man fri til at gå rundt i byen, som i øvrigt er rigtig, rigtig hyggeligt.
Her får vi lige et vy ud over byen, oppe fra, fra længere oppe end fæstningen. Det her, vi kan se, hvordan Rhinen, som er den venstre i billedet, flyder sammen med Mosen til højre, eller som løber højre ud af billedet. Og her nede på den brune trekant i midten af billedet, Deutsches Eck hedder det. Det er her, vi har statuen af den første kejser Wilhelm, altså kejser Wilhelm den første. Vi fortsætter nu vores tur ned af Mosel og gør første stop i Cochem. Cochem er en af de lidt større byer langs Mosel. Der er flere seværdigheder og attraktioner, der er ved at se nærmere på. Og især Reichsburg, som I ser på billedet her. Reichsburg er fra det 11. århundrede, og den troner, eller knejser, det kan man godt tillade sig at sige her, over byen, er nok et af egens allerflotteste og mest imponerende slotte. Der er jo rigtig mange både slotte og borger og rester af disse i området omkring både Rhinen og Mosel. Så er I til ridder og prinsesser og røverhistorier i den art, så er det bare at gå i gang, for der er så meget af det. Og besøger I slottet her, jamen, så er der altså også mulighed for at prøve en rigtig middelalder middag i vaskeægte borgomgivelser. En halv times kørsel cirka sydøst fra Cochem, der har vi Die Geierlei. Die Geierlei er en hængebro over Mørsdorfer Bachtal. Den er 100 meter høj cirka og 360 meter lang. Og det er alt sammen rigtig fint. Udfordringen bare er lige i øjeblikket, at corona har spændt ben for, at man kan gå både frem og tilbage. Det betyder altså, at når man gør først gået over den, så skal man også gå hele vejen udenom for at komme tilbage til sin bil, og der er altså i rundt 6,5 km. Heldigvis så har de lokale taxafirmaer allieret sig, eller fundet ud af, at det kan der være penge i det her, så de holder altså parat til at fragte de, der ikke synes, at det er spændende at skulle gå hele vejen tilbage, men de holder klar til at køre dem hjem til bilen igen. Men en rigtig godt udflugtsmulighed fra Cochem også. Den giver et flot indblik i naturen i området her. Indblik, udsyn, overblik. Ja, man får faktisk det hele her fra bakkedragen omkring Traben Trabach for eksempel. En efterårsdag her tilbage i, ja det har nok været 2018, tror jeg, 17 eller 18 jeg var dernede. Farverne er jo helt fantastiske, når man når ind i september-oktober måned og kan se ud over vinmarkerne, hvordan bladene på vinrankerne skifter farve. Det er bare ren idyl, synes jeg. Og selvfølgelig skal man ud og sejle, som jeg sagde, man kan sejle på Rhinen, man kan også sejle på Mosel. Tag gerne med en tur både. Det sjove er, at på Mosel skal man også gennem sluserne, og det er paskram. Vi kan lige være der, og især børn synes typisk, at det er rigtig sjovt at sejle igennem sluserne. Min gør i hvert fald. Og undervejs kommer man så også på mange af turene under Hochmoselbrücke. Det her, jeg tør næsten ikke sige ordet. Hvis der havde været tyskere, så havde jeg risikeret at få slag for det. Jeg synes, den er flot. Den krydser over Moseldalen her. Den er ca. 1700 meter lang og 160 meter høj. Og man kan godt sige, at den skæmmer måske billedet. Men jeg synes, den er let i sin konstruktion. Og der har været rigtig stor ståhej om den. Den er åbnet i september eller oktober 2019. Vinavlerne i området har simpelthen frygtet, at den skulle, at bropillerne og brodækket skulle lægge låg på en del af dalen her, så druerne ville få det for koldt og skabe ekstra vind, så de ikke ville kunne dyrke under optimale betingelser længere. Men man håber, at det er de her bekymringer finder genklang, hvilket bliver til virkelighed. Men desværre så er der altså også væsentligt færre, som krydser Hochmoselbrücke, end man havde regnet med. Så om den skulle have været bygget, jamen det vil jeg stå hen i det uvisse. Men det er i hvert fald en del af det nye i området. Det er en fin kontrast til meget af det gamle, vi finder. Nemlig for eksempel de romerske bygninger og fæstningsanlæg langs med Mosel. Her er vi i Bernkastel. Et fint bygningsværk, som når man går op i det, giver en rigtig god udsigt ud over Mosel og landskabet i øvrigt. Der er 19 af de her senromerske fæstningsanlæg langs Mosel, men det er langt fra dem alle sammen, som er lige så pænt og velbevaret som her i Bernkastel. Men gå selv på jagt og find dem, I synes bedst om. Der er masser af dem. Vi når nu til Trier. Og starter med Trier Dom, Sankt Petrus. Det er Tysklands ældste kirke, og den er selvfølgelig på UNESCO's verdensarvliste, det er klart. Trier er grundlagt for over 2.000 år siden og hed oprindeligt Augusta Treverorum, romersk, og blev efterfølgende omdøbt til Treveris, og det er så blevet til Trier i dag.
Inden i kirken, jamen, den er stor og bombastisk, men den er ikke klassisk finpudset og udsmykket med mange forgyldninger. Den er egentlig som den er, og den er smadderflot. En del af Triers oprindelige bymur, det er arenaen her. Den ligger ved foden af Petrisbjerget. Her har man, det er jo ret smart tænkt. Ja, der er lige en, der kommenterer, det ville være rart, hvis jeg viste et kort undervejs. Det vil jeg tage til efterretning og prøve at implementere til næste foredrag i slutningen af marts. Den takker jeg for. Som sagt, så ligger den ved foden af Petrisbjerget her, så man kun har skulle fylde jord på tilskuertribunerne på den ene side. Det er jo ret praktisk. Arenaen har ikke kunne oversvømmes, fordi der er kælder under, hvor der er elevatorer, så man kunne hejse de optrædende direkte op i arenaen. Og dem kan man selvfølgelig også komme ned og se, de her kældergange. Så det er alt i alt en gammel romersk oplevelse, havde jeg sagt. Altså spændende at se så langt tilbage i tiden. Og langt tilbage er vi altså også, når vi kigger på Porta Nigra. Den er også en del af Triers bymur. Formentlig er det ikke en ruin, selvom den ser sådan ud. Det er snarere en bygning, som aldrig er blevet gjort færdig, og som så efterfølgende har været udsat for plyndringer, fordi nogen har skullet eller ville bruge byggematerialerne til andre byggerier. Den har også været kirke, og den er endnu et af de klassiske vartegn og kendetegn for Trier. Til højre i billedet ser vi den græske munk Simeon. Han er født omkring 980 eller 990, det er man ikke helt sikker på. Og han er det, vi i rejsebranchen godt kunne kalde en ambassadørkunde, for han rejste efter sine, eller tilbagelagde efter sine, omkring 25.000 kilometer på sine rejser, som blandt andet pilgrimsfører i Jerusalem og Palæstina. Og hvorfor nævner jeg så ham? Jamen det gør jeg, fordi efter han var færdig eller sluttede sin karriere som pilgrimsfører, så blev han munk for at forberede sig på livet som eneboer. Og i 1030, der lod han sig mure inde i Østtårnet her i Porta Nigra. Befolkningen i Trier satte så mad og vin til ham i kurve, som han hejste op, og der levede han så i 5 år som eremit, indtil han døde i 1035, hvor han også blev helgenkåret. Lige et lille, synes jeg, sjovt twist på historien om Porta Nigra. Altstadt Trier, altså det gamle bycentrum, ser bare sådan her ud, og det er mega hyggeligt. Byen er også en af de få tyske byer, hvis historie går helt tilbage til antikken, og sammen med Köln og Mainz, så er Trier altså Tysklands ældste by. Så der er virkelig historie at komme efter, hvis man er til det. Aktiv ferie kan vi også byde på, og det gør vi for eksempel ved Mosel- og Eifelfloden med en vandretur. Nu står der en 10-dages kørselferie, men I kan kun se nogle af dem, og det er fordi de øvrige dage, de ligger som overnatninger mellem Danmark og så de steder, man henholdsvis starter og slutter turen. Men vandre- og cykelferie er jo noget, vi også byder på. Jeg kommer tilbage til cykelferien senere. De her vandreture, for eksempel som den her, jamen det I får med, det er overnatningerne, I får morgenmad, I får bagagen transporteret fra hotel til hotel. Det vil sige, at I slipper for at skulle bære på andet end i jeres dagtursrygsæk med madpakke og drikkevarer, eller hvad I ellers vælger at have med jer. I får en udførlig rutebeskrivelse. I kan næsten ikke gå galt. Og så kan man så tilkøbe transfers, altså man slutter et sted og starter, eller starter et sted og slutter et andet. Man skal selvfølgelig tilbage til sin bil ved udgangspunktet. Der kan være togstrækninger med, der kan være middag med, forskellige ting. Noget kan man tilkøbe, andet er inkluderet. Det er forskelligt, så kig på vores hjemmeside under aktive ferier for Tyskland, så finder I alle de her forslag. Og når vi jo er ved det der med at være ude og gå, eller være på en gåtur, så er vi jo lidt for os selv. Det kunne godt være, at det var en fordel, som verden den ser ud lige nu, at vi kigger lidt mere i den retning. Det er i hvert fald det, vi ser, når vi kigger på de henvendelser, vi får fra folk. Og også med hensyn til transporten rundt, kan det klart være en fordel at leje en autocamper. Det kan man gøre i Nordtyskland, Hamburg for eksempel. Og så kører man ellers derhen, hvor man har lyst til, slår sig ned, nyder udsigten. Det kan for eksempel også som her være nede ved på vej mod Alperne. Men det giver den ultimative mulighed for at kombinere feriebolig med transport. I vælger selv selvfølgelig, hvor I skal starte og slutte. I vælger, hvor I vil bo henne, hvor længe. Og hvor det skal være henne, I har alt komfort med jer. I kan klappe bordet op og spise frokost, hvis I møder et pænt udsigtspunkt, eller I kan køre videre, hvis I ikke gider. Den her ultimative frihed, den får I altså med en autocamper, så det kan jeg varmt anbefale. Så når vi ned til Schwarzwald. Vi er på grænsen over til Alsace i Frankrig.
Og Schwarzwald er jo meget mere end schwarzwälder, kirschtorte, kirsebærtærte, uden at blive helt småsulten her sidst på dagen, og kukur. Men det er selvfølgelig oftest det, man tænker på, når vi taler Schwarzwald. Det er udsigtspunkter. Det er vildt flotte udsigtspunkter over små byer i dale med masser af skovklædte bjergstrækninger eller bakkesider. Schwarzwald, den sorte skov, det har ikke altid været åbent landskab, der har været tilgroet, og det har været den her lidt mørke, lidt hemmelige, lidt uhyggelige skov. Men det er der altså ikke mere. Det er åbent landskab meget af det, og der hvor det ikke er åbent, så bygger vi højt, så vi kan komme op og kigge ud. Baumwipfelfahrt Schwarzwald er tilgængelig for alle, hvis man altså bare kan gå nogenlunde. Man kan, der er ingen trapper, den er det, der på tysk hedder barrierenfrei, det vil sige, der er ikke nogen trapper eller andre barrierer, som blokerer for, at vi kan komme op eller rundt. Så de er populære, de her skovtårn, og det er de altså også i Tyskland. Så få gerne en flot udsigt heropfra. I samme område, nemlig på Schwarzwald Hochstraße, den går op i den nordlige del af Schwarzwald, der har man efter stormen eller orkanen Lothar i julen 1999, der har man simpelthen lavet en stormkastningens eventyrsti, Lothar-fart, Lothar-stien, der blev fældet over 30 millioner kubikmeter skov af den her blæst. 40.000 hektar væltet skov. Det er et pænt område. Cirka en kilometer sti har man lavet rundt herinde med forskellige plateauer, som man kan kigge ud over, blive klogere på, hvordan naturen fornyer sig og håndterer det tilbageslag, det er at blive væltet af blæst. Og det giver altså et rigtig fint overblik over den nordlige del af Schwarzwald ind mod Oppenau og Ortenhöfenbyerne. Har man børn med, som måske har lidt krudt i bag, jamen, så er det bare her, de skal ud og give den gas. Der er så meget at lave og så meget måde at være aktiv på. Så ud af bilen, ud og kigge omkring. Schwarzwald har også en panoramastraße. Jeg kunne godt næsten fristes til at sige, at fordi der er gammel nok til at vide det, så var der engang en tysk reklame med en lilla ko for Milka-chokoladen. Og havde koen her været lilla, så ville jeg sådan set ikke have blinket med øjet nogen overhovedet. Jeg vil bare sige, at den passer perfekt ind, for det er så idyllisk, som det overhovedet kan være. Panoramastraße ligger i den sydlige del af Schwarzwald. Det er en cirka 70 km lang strækning, som byder på utallige skønne udsigtspunkter. Og i helt klart vejr, der kan man faktisk se helt til alperne. På Panoramastraße ligger også Tottenauer Wasserfälle, som er et af Tysklands højeste med sine 97 meter, sådan cirka. Så stop gerne ind her og kig på det. Der er omkring 100.000 besøgende per år, og det giver god mening lige at lave et lille afbræk i køreturen for netop at få den rå natur med også. Og nu trænger vi også snart til at hvile vores ben og sove lidt. Ja, det kan man med fordel gøre på de tyske romantikhoteller. Jeg må bare sige, prøv det, for det er de fedeste steder. Det er i den øvre ende rent kvalitetsmæssigt. Det er ikke specielt dyrt. Jeg kan lige så godt sige, det er måske en lille smule dyrere end almindelig standardhotel. Til gengæld, så får I en fremragende gastronomisk oplevelse. Det er jo billigere at spise gourmetmad i Tyskland, end det er i Danmark. Og den oplevelse, det er at bo i gamle rammer med antikke møbler, eller i en gammel borg, eller hvad det nu er indrettet i, jamen det opvejer fuldstændig. I glemmer alt, om I nogensinde har haft lyst til at bo andre steder. Og det bliver lidt som man, det er bare svært at slippe igen, for det er en fantastisk oplevelse. Men derudover vil jeg heller ikke sige noget om hoteller. Fordi det er jo helt op til jer, hvad I vælger. Vi kan matche stort set alle jeres ønsker. Skal det være stort, småt, nyt, gammelt, dyrt, billigt? Alt mellem 2 og 5 stjerner stort set kan vi klare. Så det er 100% jeres ønsker. Det er jeres pengepunkt, der dikterer, hvad I gerne vil have. Vi har nogle konkrete forslag. Hvis I ikke er enige, så laver vi det bare om, til det passer jer. Vi når nu ned til Bodensøen. Og der lægger jeg lige ud med den cykeltur, jeg lovede jer lige før. En cykeltur rundt om Bodensøen, i alt 288 km på cykel. Man kan leje almindelige cykler, man kan leje elcykler, eller man kan have sine egne cykler med. Så der er ikke rigtig nogen undskyldning. Og jeg kan godt afsløre, at turen rundt om Bodensee, det går hen. Altså havde det været en roman, så havde det været en kioskbasker. For der er virkelig efterspørgsel på cykelturene, både her og langs Mosel, og på vandreturene for den sags skyld. Det er konceptet med, at vi holder os lidt for os selv. Vi skal kun ind relativt få steder og sove. Vi er ikke nødvendigvis i på en storbyferie. Vi er ude i naturen og kan passe os selv. Og det giver nogle fantastiske oplevelser
undervejs. Og Bodensøen rundt, der får I både Tyskland, Østrig og Schweiz at se. Det kræver selvfølgelig lige, at Udenrigsministeriet åbner for alle tre lande, og må ikke de gør det i løbet af sommeren. Jeg krydser i hvert fald mine fingre. Så når vi til Tysklands Alpenstraße, og det må jeg også sige, det er altså også lidt en kioskbasker. Den er ret populær, det kan jeg faktisk godt forstå. Det er virkelig et af mine hjertebørn, når jeg taler Tyskland, fordi der er bare så meget at komme efter. Turen starter i Friedrichshafen ved Bodensøen, ligger smukt ud til den nordlige bred og ned til havnen, og der er et stort, hvor der er et stort tårn, 22 meter, kommer man derop, så kan man altså kigge ud over søen og de schweiziske og de østrigske alper. Det er frugtplantager, det er skråninger med vinmarker, det er fredede naturområder, det er en lang søpromenade, hedder det her, en af de længste vandrestier langs Bodensøen. Og det ser bare lige så idyllisk, eller er lige så idyllisk i virkeligheden, som det ser ud her. Der er ikke nogen stor forskel der. Og så er der masser af dejlige svæbiske specialiteter rent madmæssigt, og lokalt produceret vin, og så, jamen, hvad vil vi så have mere? Ikke ret meget andet. Det skulle da lige være lidt til hovedet, som jeg sagde tidligere. Det kan man få på Zeppelin-museet. Det er her Zeppelin og myten, altså myten om luftskibsfarten bliver vagt til live. Luftskibens historie er livligt fremstillet med en multimediefortælling, der over 1500 udstillede genstande herinde knyttet til luftskibsfartens historie. Det største højdepunkt døde, kan jeg godt sige, det er den delvise genopbygning af Hindenburg-luftskibet. Det var det, der brændte op i New Jersey i USA i 1937 på godt og vel et halvt minut, sådan Hindenburg-katastrofen, som man også kender den som. Alt det kan I blive klogere på herinde. Vi fortsætter vores vandring, eller måske ikke vandring, vores køretur til Füssen, som ligger meget sigende ved fødderne af bjergene. Det er Bayerns højst beliggende by. Og den døber, som man siger, tæer i Lech, den her mælkeblå flod. Der er masser af arkitektoniske skatte i byen, for eksempel Hohe Schloss, den store hvide bygning til højre i billedet, som troner over byens røde tage i øvrigt. Og så er den, har den altså byen det her lidt italienske touch med masser af små hyggelige pladser, som indbyder til formålsløse slendreture, og hvis man ikke er til formålsløse slendreture, men hellere vil have et mål, jamen så gå en tur ud til Arlertsee og nyd det alpelandskab, der så breder sig ud for øjnene af jer derude. Det har jeg desværre ikke noget godt billede af, men tal med mig om det, hvis det er interessant, så skal jeg hjælpe jer videre. Så er Füssen mest kendt for Tysklands berømteste slot. Det er Schloss Neuschwanstein. Det er opført af kong Ludvig den anden af Bayern mellem 1869 og 86 i ekstrem nyromantisk stil. Det ligger på en klippetop over Hohen Schwangau lige ved Füssen. De fleste, hvorfor taler jeg ikke om Manu? Ja, det er jo igen en prioritering fra min side, hvad jeg har valgt at tage med, og lige nu holder jeg mig til det, jeg har valgt at vise jer her i aften. Jeg vil gerne tage en yderligere dialog om det, I synes, jeg mangler, men det bliver nok ikke lige, det bliver ikke lige her i aften. Ludvig den anden af Bayern var besat af eventyr, og han brugte simpelthen landets formue, eller i hvert fald en stor del af den, på at bygge slotte, pompøse slotte, som står i dag, som giver også et fantastisk indblik i den her, at det han også kaldes den gale konges liv. Ludvig den anden er blev umyndiggjort det år, altså når Schwanstein blev færdig i 1886, og hans farbror Luitpold overtog så regeringsførelsen. Indvendigt er slottet udsmykket med hovedvægt på Tannhäuser, altså Wagners opera, Tannhäuser, Lohengrin, Parsifal, det er træskærerarbejde, og det er bare vanvittigt flot. Og hvis man synes, at det her slot, det ligner noget, man har set før hos Disney, jamen, så er det heller ikke helt forkert, for det skulle efter sigende have givet inspiration til Disneys slotte. Jeg må også sige, at lige så flot det er, lige så mange mennesker er der altså i højsæsonen. Husk, hvis I gerne vil se det, at bestille billet i god tid på forhånd. Man tager ikke bare hen og tror, man kan få en billet, for det får man altså ikke. Har man en tid kl. 14.30, så er man der 14.30. Er man der ikke, så bortfalder ens billet. Man bliver lukket ind i grupper af 20-25 personer, og er man uheldig at stå bag, så kan man altså godt have lidt svært ved at høre, hvad guiden fortæller om, for det går rimelig hurtigt. Efter en god halv time, der er man faktisk ude igen af de rum, der er offentlig adgang til. Det er ikke helt billigt, så det er selvfølgelig en personlig vurdering, om man synes, man har lyst til at gøre det, men jeg må godt nok sige, at jeg synes, det
jeg har set det et par gange, og jeg synes, det er fantastisk at se, også indenfra. Jeg kan godt leve med, at det går lidt stærkt, bare jeg får lov at se det, fordi det er virkelig en skøn oplevelse. Men man kan selvfølgelig vælge at sige, at jeg ser det udefra, og så kan man gå en fin cirka 5 km tur rundt forbi både Neuschwanstein, Hohenschwangau og Pöllach-slottene, og så Pöllach-slugten. Det er også en rigtig, rigtig flot tur i den her rå natur, der er rundt om slottet. Det er sådan en tur, der tager cirka 2 timer, så I skal lige huske at sætte tid af til det. Og det skal jeg måske lige sige her, søen i baggrunden her, det er Alpsee, og den ser vi lige lidt tættere på her, så uanset vejret, så er det bare et flot sted at besøge. Det er ja, det er sådan en klassiker i den del af de tysk-østrigske alper. Her har vi lige et billede af Hohenschwangau, Ludvig den andens barndomshjem. Han er der ikke fra nogen fremmed, han er opvokset i de her rammer. Og fortsætter vi lidt længere østover, så kommer vi til Kuhfluchtvandfaldene. Det er altså også et af de mest imponerende vandfald i Tyskland, hvis I spørger mig. Man skal gå ind og se lidt eventyrlig skovsti i det område, der hedder Farsand. Og der kommer man sådan til et vandfaldssystem, som falder ned i 3 etager, sammenlagt 270 meter. Stierne derind er meget velholdte, og der er god skiltning hele vejen, så der er heller ikke her nogen rigtig god undskyldning for ikke lige at stikke herind og kigge. Og så når vi til Garmisch-Partenkirchen. Og når man først har været her, så indser man ret hurtigt, at det her, man vil holde til, når man skal udforske det tyske alpelandskab og vide mere om historien i det. Det er små gader, det er fortorvscaféer, det er bjergtoppe, måske med sne på, afhængig af årstiden. Det er blomstrende enge, gamle kirke, jamen det kan næsten ikke blive mere idyllisk. Den her rustikke charme, det er det, der kendetegner Garmisch-Partenkirchen. Tag op på toppen af Tyskland, på toppen af Zugspitze med sine små 3.000 meter. Det er overraskende nok tilgængeligt hele året rundt. Både for, ikke for bjergbestigere, men det har jo været et Eldorado for bjergbestigere og naturelskere i, ja, siden 1820'erne engang, hvor der først, det først blev muligt at komme herop. Og med den her hurtige kabelbane, de har nu, så kan man altså nå op på ganske kort tid og få en unik alpin oplevelse og kan kigge ud over både Tyskland, Østrig, Italien og Schweiz. På en klar dag, der kan man se op til 250 km derfra. Knap så højt er det på Große Olympiaschanze, og der er nok nogen, der siger, hov, hov, det har jeg sovet til. Ja, det er nemlig ganske rigtigt, for det er her, der DR sender nytårsskihop den 1. januar. Hvem af os har dog ikke sovet det, om jeg så må sige. Det er der mulighed for at komme op og stå herop og få det der sug i maven, når man kigger ned og tænker, hold da op, der er godt nok langt ned. En del af det olympiske skistadion og især skihopbakken tiltrækker så stor interesse. Den er bygget i 1923 og er blevet moderniseret, så den lever op til nutidens standarder. Og det er et rigtig godt sted at blive lidt klogere på skihop-historien, hvis man gerne vil det. Og ellers så er der også mulighed for at parkere bilen her og så lave en gåtur. En lille halv time tager og gå ind til Partnerklamm-kløften. Det er sådan et must see, når man er i Garmisch-Partenkirchen. Det er en kløft, som løber langs med Partnerfloden, sådan en naturlig strømforstærker, kan man sige. Og ind gennem kalkstensmurene kan man gå derind, og så kommer man ud og går langs med floden. Der er en periode i foråret, hvor man ikke kan komme herind, fordi der simpelthen bliver oversvømmet på grund af smeltevand. Men det er meget, meget smukt at gå en tur herind, og der er også et vandfald inde ved kløftens åbning. Så brug gerne lidt tid på den tur også. Et vandfald med en lidt speciel historie, en god times kørsel øst for Partnerklamm og Garmisch, jamen det er Tatzelwurm. Det har en spøjs historie, men jeg synes, I skal have den, for i gamle dage, altså i århundreder, der har trofaste pilgrimme vandret fra Tirol til Birkenstein, og den tur er gået lige igennem Tatzelwurm-kløften. Bag vandfaldet, der bor der efter sigende et ganske frygteligt uhyre. Den mørke hule derinde rummer et skræmmende uhyre med knivskarpe tænder. Den spyr røg og ild fra næseborene. Den har rustning på, som skinner i alle spektrets farver. Går på 6 korte ben, og så har den store flagermusvinger. Tag den. De første historier om Tatzelwurm stammer fra 1687, hvor en pilgrim beskrev, hvordan han simpelthen ikke kunne fortsætte længere på grund af frygten for uhyret. Flere andre øjenvidner har lidt samme skæbne gennem årene, og efter sigende så er der sågar nogen, som er blevet forteret af Tatzelwurm.
Jeg tør godt sende jer derind. Det er flot. Det er en lille gåtur ned fra Hotel Tatzelwurm, der hvor turen starter ind. Og det er altså rigtig hyggeligt at komme herind på trods af historien om uhyret. Vel ude igen skal vi en tur op til Chiemsee, lige ganske kort. Det er den største sø i Bayern. Ligger malerisk for foden af alperne, og der er mulighed for alle fritidsaktiviteter, der har noget med vand at gøre, stort set. Og det er altså faktisk en af de største fritidsaktiviteter og største seværdigheder i Tyskland, den her sø. Og så skal vi da også lige knytte en knude, han har sagt, til Ludvig den anden. Endnu et af hans bygningsværker, Schloss Herrenchiemsee, her inde i den store sal. Det skabte Versailles billede, og det er også et besøg værd. Det er meget, meget smukt. Jeg synes, billedet her, det siger bare alt. Vi når nu over til Berchtesgaden, gemt væk i det sydøstligste hjørne af Tyskland, midt i det her meget maleriske landskab i de bayerske alper, Berchtesgaden by og Berchtesgaden nationalpark. Naturen i det område her er altså et must see for alle, som passerer igennem det sydøstlige hjørne af Tyskland. Det er alt fra luksuriøse spa-oplevelser til saltminebesøg, til sejlads på søen osv. Historien går tilbage til 1100-tallet, altså byens historie går tilbage til 1100-tallet. Turismen er taget til i løbet af det 19. århundrede. Og under den allierede besættelse i løbet af 2. verdenskrig, der blev Berchtesgaden et vigtigt mødested for de højtstående nazistiske officerer. Og når man siger, at nogle af de vigtigste beslutninger i 2. verdenskrig blev taget af Hitler, mens han var her i Berchtesgaden. Og det kan måske, eller har måske været på Ørnereden eller Kehlsteinhaus, som hans hus hedder. Han fik det i 50 års fødselsdagsgave i 1938. Og når man skal besøge huset heroppe, så skal man først fra parkeringspladsen igennem en 125 meter lang tunnel ind i bjerget. Og for enden af tunnelen skal man så med den originale gamle elevator op til huset. Og når man kommer ud, så kommer man ud ved det, der hedder Hitlers tehus. Der er restaurant deroppe, der er fotoudstilling, som fortæller om den tidligere ejer. Op fra Ørnereden her, der har man altså den vildeste udsigt ud over Berchtesgaden og land, fordi huset simpelthen er bygget lige på kanten af klipperne. Vel nede igen vil jeg opfordre til, at man tager en tur med en af de meget attraktive elektriske passagerbåde. Når først man er herude, jamen, så lærer man virkelig at sætte pris på den ultimative luksus, sådan en tur her giver med en elektrisk båd. Det er nemlig stilhed. At have fuldstændig stille, når vi sejler, det giver bare en intens, det giver en virkelig intens oplevelse af området, de her krystalklare og grønne vand, men det er altså et must, at I bestiller turen på forhånd, fordi der er også her forholdsvis stor rift om den. Det er også i området her, hvor man kan vandre, man kan køre mountainbike, man kan klatre. Aktiv ferie er stort i Berchtesgaden og Berchtesgaden og Land i det hele taget i nationalparken. Slut så dagen af med lige at gå en tur ud til der Malervinkel og tage et billede, som er et postkort værdigt. Meget sigende betyder der Malervinkel malerens hjørne, og det er virkelig et fantastisk udsigtspunkt. Det er lidt tilgængeligt, man kan nå det fra søpromenaden. I området her, det vil sige det er op fra Passau, der kan man også komme på et cykelkrydstogt. Og hvad er nu det for noget? Jamen det er et cykelkrydstogt, hvor man simpelthen sejler på båden Primadonna, og så cykler man om dagen til en ny destination, hvor skibet så ligger og venter på en. Og det er også godt afsløret, det er også ret populært, og det er altså også en fed måde at fornøje sig på og fragte sig rundt på. Der lejer man cykler og har det hele med sig ombord, og det er udsøgt kulinarisk oplevelse, og det er bare så fine ting, man kommer igennem. Turen er super vel tilrettelagt. Og der kommer man igennem både Tyskland, Østrig, Slovakiet og Ungarn på turen her. Så skal vi vende næsen nordpå igen. Vi skal mod München. Her på Marienplatz, en af de store centrale pladser i byen, har vi det nye rådhus med klokkespil, som hører til blandt de største i Europa. Der kommer 32 figurer ud og opfører et ridderslag. Det gør de hver dag kl. 11 og 12 i sommerhalvåret. Og det er noget, der stammer fra 1568. Det er faktisk lavet til hertug Wilhelm den 5.s bryllup, som fandt sted her på Marienplatz. Og det er altså lidt spændende, lidt sjovt at se de her blikfigurer slås under, altså lidt langt op og se op, men man kan godt se det nede fra Marienplatz. Et andet af de store
Hvad koster en tur i den elektriske båd? Åh, det kan jeg simpelthen ikke huske, for det er ikke noget, vi sælger. Så jeg må blive jeg svaret skyldig. Der er en, der spørger lige, hvad det koster at sejle med båden ned på Königssee. Jeg tør ikke svare på det. Jeg vil gerne undersøge det, men det er ikke noget, vi sælger. Så jeg, lige nu, det kommer vi forhåbentlig til. Men jeg kan undersøge det og vende tilbage. Send mig gerne en mail, og så tjekker jeg det op. Frauenkirche er Münchens domkirke. Den står selvfølgelig også midt i byen, og det er i dag den, der angiver, hvor højt man må bygge. Man må nemlig ikke bygge højere end de to kirketårnes højt, og det har man ikke måttet siden 2004. Det giver god mening, for det bevarer en god stemning inde i centrum af byen. Den er ikke, jeg vil ikke vise jer den indenfor, for den er ikke super spændende, men den har lidt en sjov historie. Indenfor i kirken, lige inden for døren, der har man nemlig djævelens fodaftryk. Bygherren, ham der har bygget kirken, skulle efter sigende have overtalt djævlen til at gå med indenfor i kirken, for han fik ham overbevist om, at den var bygget uden vinduer. Huh, tænker djævlen så, hvor er de dog dumme, de mennesker. Jeg har ikke bygget hus eller uden vinduer, hvad er det for noget? Så han går med ind, og da han så ser, at der faktisk ikke er nogen vinduer, det kan man nemlig ikke se, når man lige kommer ind på grund af søjlerne, så ser det ud som om, at det er et mørkt rum. Så stamper han af glæde i gulvet og sætter det her fodaftryk. Da han så lige går et par skridt længere ind, så opdager han alligevel, at der er vinduer, at han er blevet snydt, så vandet driver, så bliver han så vred, at han forvandler sig til en vind, og prøver at vælte Frauenkirche. Det lykkes ikke, men det er det, der er grunden til, at man i dag altid mærker lidt vind, når man går ind og ud af kirken. Efter kirketid, så er det blevet tid til lidt at skylle halsen med, kan man sige. Et besøg i en af de utallige bryggerier, som findes i München, vil jeg, ikke fordi jeg skal opfordre til drikfældighed på nogen måde, det ønsker jeg ikke, men jeg synes, det er en vigtig del af Münchens tradition. Her for eksempel hos Løvenbrøg, der er masser af andre bryggerier også, som er interessante, men det var lige det her, jeg valgte at præsentere jer for. Og det er jo de store mass, altså 1 liters glas, man får, hvis ikke man bestiller andet, så vær forberedt på det. München rummer et stort haveanlæg, Englischer Garten, som faktisk i areal er lidt større end Central Park i New York, som vi ellers siger er temmelig stort. 78 kilometer stier er der rundt, så man behøver altså ikke gå på samme sti eller løbe på samme sti ret mange gange, medmindre man virkelig går eller løber langt. Pagoden herude til højre, den er, har været opbygget, har været lavet i 1800-tallet på et tidspunkt, og brændt ned under et bombardement i forbindelse med 2. verdenskrig. Men den er genopbygget og har nu en ret stor biergarten, som er livligt brugt, meget brugt i sommerhalvåret, når vejret er til det. Der er mange steder undervejs, man kan se folk lave alt fra tai chi til yoga, ridestier, der er alt muligt, alt aktiv fritid foregår for en stor dels vedkommende i Englischer Garten. Og man kan også bade nogle steder, der er nogle steder, man ikke må. Her må man surfe, det er ret centralt i byen, og det er sådan rimelig voldsomt vand, der er her, der skal man kunne surfe, før man gør det. Men altså er der altså nogle steder, hvor man kan bade, og der er også nogle grene af iser af floden, som er så iskolde, at man faktisk ikke må bade der, så har I lyst til en lille dukker, så er muligheden, at man vil være lige opmærksom på skiltningen. Biler og München, ja, det er jo the perfect match, det kommer vi ikke udenom. BMW Museum i München, det er det museum, som viser de udstillede modeller. Man må ikke berøre modellerne, men der er til gengæld rigtig mange informative plancher, så hvis man gerne vil blive klogere på BMWs historie og modellernes historie, så er det her, man skal gå ind. Vil man derimod hellere sidde i bilerne og flå i gearstangen, så skal man gå i BMW Welt München. Det er super godt med børn. Der er mindre læsestof, men til gengæld så er der masser af biler, man kan få lov at pille ved, røre ved, sidde i og som sagt flå i gearstangen. Jeg synes, det er en super oplevelse med børn. Og til de af jer, som er fodboldinteresserede, jeg vil ikke risikere at have, skyld for ikke at have fortalt jer det, men så er den tidligere FC Bayerns hjemmebane, det er altså Olympiastadion her, bygget i forbindelse med OL i 1972, det som gik så galt desværre. Området i dag bruges meget til friluftskoncerter, jeg har selv siddet på bredden af besøgen hernede og set et super flot ildshow med Cirque du Soleil, så der bliver virkelig store koncerter bliver holdt, så det bliver virkelig brugt, det er ikke noget, der bare ligger tomt hen, selvom FC Bayern ikke spiller længere. Nu, når vi kører nordover, så tager jeg lige med på en bid af Tysklands Romantische Straße. Vi starter i
ved Rotenburg, Rotenburg op der Tauber, som nok er en af Tysklands mest betagende romantiske byer. De middelalderlige bymure, som omkranser byen, er en af romantische Straßes absolute perler. Gå gerne en tur med nattevægteren gennem de maleriske gader om aftenen og få en uforglemmelig historie om Rotenburgs historie. Det er så afgjort også en mere end en overnatning værd i min optik, men det er selvfølgelig en smagssag. Würzburg er også en klassiker på Rheinische Straße, det smukke gamle bispesæde Würzburg, der ligger et par timer øst fra Frankfurt, ned til Mainfloden med vinmarker som en smuk kulisse. Würzburg er primært kendt for den berømte Frankenwein. Og netop den her frankiske vin i boksbottelflasken, altså den her flade ellipsoide, som mange kender, det er nok byens største attraktion. Og vil man gerne for alvor skåle i Frankenvin, så skal man gøre det i den gamle vinkælder under residens af det her gamle overdådige bispeslot, som er selvfølgelig på UNESCO-verdensarvlisten. Det er der rigtig, rigtig meget, der er, men der er en god grund til det her. Den vidner virkelig om byens storhedstid. Vi bryder turen nordpå, lidt mere op, fortsætter halvanden time mod nordøst, og der finder vi Bamberg, Tysklands ældste kongesæde. Vi har lige haft et bispesæde, nu får vi så et kongesæde. Igen et UNESCO-beskyttet Altstadt med masser af liv, og også kendt som Lille Venedig, hvor bindingsværkshusene sådan står side om side med næsten tæerne i vand nede i floden. Og Bamberg er også kendt som ølbryggeriets, eller ølens, en af ølens hovedsteder. Igen, nej, jeg opfordrer ikke til drikfældighed, men besøg nu for eksempel Brauerei Special. De er kendt for deres røgede øl. Malten er tørret i 24 timer over et åbent bål af bøgetræ, og det giver øllen sin unikke smag. Og det er altså her nyden, mens de er her, fordi de eksporterer ikke deres øl længere væk end 15 km fra Bamberg. Det er dels for at holde øllet friskt, og dels for at minimere den miljøforurening, der er ved transport af øllet. Således når vi til Harzen. Vi er ved at nærme os vejs ende, om jeg så må sige. Harzen er for alle. Det kan være for og med børn. Kom ud og køre sommerbob. Der er mange forskellige varianter af de her sommerbobbaner. Jeg har selv kørt en på sådan en gammel plastikbobsled i sådan en beton halvcirkel betonrampe, jeg har lagt ind i bjerget. Det var super sjovt. Tag ud og køre med nogle af de gamle smalsporsbaner. Der er 140 km skinner i alt i Harzen til de gamle smalsporsbaner. Og så er der alt med hekse i området. Altså alle børn ved jo, hvor heksene flyver hen Sankt Hans aften, at de skal til Bloksberg, men det er ikke alle, der ved, at Bloksberg er det samme som Brokken i Harzen, det store bjerg. Det er som et hekseland. Det er hekse på koste, det er på vejskilte, det er som souvenirs, det er dukker, det er skulpturer, det er likørflasker, vejrhaner, alt muligt. Og så er det selvfølgelig også på Valborgsnat, Valpurgisnacht, med den her kæmpe hekse- og folkefest. Og det er alt sammen meget spændende, ligesom det er at komme ind og se for eksempel Rammelsberg, den gamle malmmine i udkanten af Goslar, som er den største by i Harzen. Her kan man, og det er især interessant med børn, komme ind og se, hvordan jagten på de ædle metaller inde i bjerget har udviklet sig fra de første meget primitive miner, hvor man med arbejderne med livet som indsats brød malmen til i dag, hvordan man ville gøre. Altså, det er en udstillingsmine, det er et museum i dag, men børnene de bliver iført, hvis de har lyst, beskyttelseshjelm og pandelampe og skal føre et bord ind i klippevæggen og trykke på knappen, når der skal sprænges museum, restaurant og en kæmpe oplevelse for især børnefamilier. Er man mere til det aktive, så er der altså masser af muligheder for at komme ud og gå og cykle i Harzen. Der er vildt mange vandrestier i smukke, smukke områder og cykelruter, især mountainbike. Og ellers bare bevæge jer en vandretur her i historisk øje med mellem den tidligere eller på den tidligere øst-vest-tyske grænse. Her følger man det grønne bånd, som er det område, som ligger uberørt hen, altså det gamle ingenmandsland, og der er en mangfoldighed af dyr og planteliv nu. Det er virkelig et godt område, dels at blive lidt klog på øst-vest-historien, kan man sige, og dels at få brugt bentøjet lidt. Jeg siger, der kommer masser af kommentarer. Ja, og ski. Ja, det er nemlig rigtigt. Bortset fra Sverige, så er Harzen nok det skiområde, som ligger tættest på Danmark. Det er lidt ligesom Isaberg, og det er ikke altid, der er så meget sne. Men når der er sne, så er det altså ganske udmærket til en skiferie. Og der kan man jo behøver ikke tage afsted en hel uge. Det er ikke længere væk, men man godt kan nøjes med en forlænget weekend, hvis man altså må rejse ind i Tyskland.
Er man til livsnyder, I kan godt se her, vi er altså over i tre forskellige rejsetyper. Vi har rejsende med børn, og vi har de, der vil være aktive, og så har vi dem, der vil være livsnydere. Og det kan godt være, I er det hele på en gang, det er helt okay, men vi har også valgt at dele det op, fordi vi har muligheden for det. Så hvis kaffetørsten melder sig, og trangen til et lækkert stykke kage, de to også melder sig, jamen så besøg Café Vincent i Quedlinburg. De har over 100 forskellige slags kæsekuchen, det der på dansk kaldes cheesecake. Det er alt sammen hjemmelavet, og det er mega godt. Er man mere til øl eller noget godt at spise, jamen så besøg Lytte Brauerei, Brauhaus Lytte. Det er sådan lidt en sjov måde, de har lavet deres biergarten, hvad man skal kalde den på, for det ligger mellem den tidligere hestestal og det gamle bryggehus. Der har man simpelthen overdækket området, og så har man indrettet det til spisesal, var jeg ved at sige, spisested i dag. Man kan både få hjemmebrygget øl, forskellige typer og god mad. Nu er der en, der siger, at lyden er væk. Der er andre, der godt kan høre mig, og der er flere, der siger, at Lyttes Bryggeri er bare okay. Jamen, det er godt at høre. Tak for det. Det er godt at vide, at det ikke er helt løgn, det jeg står og følger jer med. Og lige en sidste krølle på harten af julemarkedet i Goslar for eksempel, eller i det hele taget i Nordtyskland, jamen det er jo en klassiker for rigtig mange danskere, som godt lige vil ned og have et glas glyvejen og se lidt på alle de juleudstillinger med julelysen, og forhåbentlig også lidt sne. Det blev ikke lige sidste år, men det kan være, at det bliver i år, vi har jo lov at håbe. Den sidste krølle på turen i dag, det bliver til Spreewald og Sorberne sydøst for Berlin. Turen her, den foregår i en region, hvor folkelige traditioner altså stadigvæk lever i bedste velgående med syltede agurker. Det er vandveje, det er kultur i de små byer, og så er det agurker i alle varianter. Sorberne som folkeslag har levet i Spreewalds dybe skove i århundreder, og de har selv skabt et fascinerende netværk af kanaler og småøer, og det er det, der kaldes fastlandets Venedig. Sorberne er i dag et anerkendt slavisk mindretal i Tyskland. De har en spændende historie og kultur, som I kan gå ombord i for eksempel i området her i Spreewald. Og det er sådan det, der danner rammen om det turforslag, vi har her. Kom ud og sejle på nogle af alle de her kanaler i en karn. Det er et mose- og flodlandskab, og det er rigtig godt, en god måde at få en indføring i den, både den kulturelle tradition og rent naturmæssigt er det også rigtig, rigtig flot. Så kan man vandre på især Wojtkowska Weg, cirka 7 km frem og tilbage. Der passerer man over de her klassiske træbroer, over alt det vand, der er, alle kanalerne. Fem af dem er trappebroer, andre det er bare almindelige fladebroer, om jeg så må sige. Skoven stille ro sænker sig, og her kommer vi virkelig ud at mærke, hvad det er for et smukt landskab, vi bevæger os i. Er man ikke til det, vil man hellere cykle, jamen, så er der andre ruter rundt, hvor Tjofska Væg er kun til til fodgængere. Man kan selvfølgelig også besøge Gurkemuseet, hvis man hellere vil det. Bautzen er en af de andre kendte byer i Spreewald området. Den ligger op på et granitplateau og skuer simpelthen ud over hele landskabet. Og det er her, I sådan for alvor kan gå ind i sorbernes tradition og kultur på det sorbiske museum, som fortæller både om religionen og lokalhistorien, musikken osv. og hverdagstilværelsen. Og det giver et ret godt indblik i det vendisk-slaviske folkefærd, som kun de færreste af jeres for alvor kender noget til. Det er også Bautzen, som er kendt som sennepsproducenten. På Senfstube i Bautzen for eksempel, der kan man få, der er hele menuen som er baseret på sennep, den berømte lokale sennep. Man kan også gå på deres sennepsmuseum, hvis man er til det. Lige et billede mere ud over Bautzen her. Det er altså lokal historie og labyrintiske gader og en flot, flot udsigt op fra tårnene her. Og det var sådan set, hvad vi havde pælt og valgt at præsentere jer for, når vi taler Tyskland. Man kan meget andet. Og jeg kan se på kommentarerne, og der er mange, der er lidt diskussion om klokkespil i Goslar, og det er der også, det er fuldstændig rigtigt. Men igen, jeg har måttet prioritere, hvad jeg valgte at tage med, for ret meget mere end en time gider de færreste ikke at sidde og gider de færreste at kigge på en skærm. Men med det sagt vil jeg også sige, at kom til os, når I skal have et bud på jeres tur. Om det er en pakkerejse, eller det kun er hoteller, eller det er bare bud på en tur rundt. Sig til, for vi vil rigtig gerne hjælpe. Vi har så mange idéer, men jeg havde kun en time til at præsentere dem. Til gengæld så sender jeg jer en mail i morgen med mine kontaktinformationer. Der kommer senere en mail til jer med linket til udsendelsen og til optagelsen her.
Og så glæder jeg mig bare rigtig meget til at se nu, om der dels er flere spørgsmål, jeg kan få lov at besvare, eller om jeg bare kan få lov at være med til at realisere jeres rejsedrømme. Som man siger på tysk, Vorfreude ist die schönste Freude. Frit oversat til dansk, alt godt til den, der venter. På en dag bliver på et tidspunkt bliver verden normal igen, og vi får lov at sende jer ud at rejse, og det glæder vi os rigtig meget til. Med dette, ja, spørgsmål, I spørger bare løs i chatten, jeg kan ikke høre jer, men I stiller bare spørgsmål, så svarer jeg. Og til de af jer, der ikke har spørgsmål, eller skal hen og lave mad, eller hvad I nu skal, jamen, jeg ønsker jer en rigtig god aften, og takker rigtig mange gange for, at I har hørt med. Jeg kan se, der er savnet gode billeder i starten. Jamen, det skal jeg da lige kigge på. Ja, der er lige lidt praktik, jeg skal igennem først, inden jeg kan give den gas. Ja, og det er godt at høre, I har det fine kommentarer. Tusind tak. Jeg kan ikke rigtig se nogen spørgsmål. Det må så betyde, at jeg har gjort mit arbejde godt nok. Stor inspiration til min sommerferie. Ja, det er godt. Og der er også en, der skriver, at det koster 18,500 returbillet med båden på Königssee. Det er rigtig fint. Tusind tak for det. Det kniver mig lige at slå det op, mens jeg står med det meste af 200 mand, eller 500 mand foran mig her. Det var godt. Så lad os håbe, at Tyskland snart åbner. Ja, vi beder til det, og vi krydser vores fingre. Jeg er helt enig. Ja, ej, var det godt at høre. Dejligt, jeg har kunnet inspirere lidt. Nu håber jeg selvfølgelig også, at når vi når til, at der bliver åbent, at jeg så hører fra jer, om ikke alle sammen, så i hvert fald nogen af jer, så vi kan få lov at hjælpe jer ud at rejse os. Har du en anbefaling, hvor det er godt at lege autocamper, spørger Pia? Vi bruger dem, der hedder Auto Europe, og de har rigtig mange forskellige leverandører, og det er sådan en form for, altså det er en overordnet... det hedder en broker, hedder det vel egentlig, som plukker fra forskellige leverandører, og afhængig af, hvor I vil hente, og hvilken type camper I gerne vil have, så kan jeg så efterfølgende oplyse, hvilken leverandør det egentlig er, men vi bestiller det hele igennem Auto Europe. Lav endelig flere foredrag, man bliver aldrig taget af Tyskland. Nej, det er nemlig fuldstændig rigtigt, det gør man ikke. Du må da meget gerne lave endnu et foredrag, der er jo nok at tage af, kan vi høre. Jamen det er der. Ja, det er der. Lige nu holder vi fast i det her, og så kan det være, at vi udbygger det. Jeg pusser jo lidt på det fra gang til gang, og nu og så kommer der lidt nyt med, og noget andet ryger ud. Så det er lidt med forskel, hvad jeg siger. Tak for det. Jeg kan se, at folk lukker stille og roligt i dag. Og så er der et tip om, jeg skal vente med at komme til spørgsmål og kommentarer til slut. Jamen det vil jeg også tage til mig. Jeg takker. Jeg gemmer jo alle de her kommentarer, så jeg kan se dem igennem i ro og mag i de næste dage, når jeg har ro til det. Og så tager jeg det til mig, vi kan bruge. Hvor kan man se, hvor man kan parkere med en autocamper? Ja, den vil jeg godt lige have, Anita, hvis du vil skrive til mig på en mail, så skal jeg hjælpe dig videre med den, for det kræver en længere forklaring. Tyskland er normalt et land, vi bare kører igennem, men der er jo vanvittigt meget at se. Ja, det er der lige præcis. Og det er jo derfor, vi så gerne vil have, at man får øjnene op for den. En motorcykeltur rundt i Tyskland. Ja, det kan vi godt hjælpe med overnatningerne, men motorcyklen kan jeg ikke leje til jer desværre i Europa. Men jeg vil gerne hjælpe med et forslag til det. Vi kan sagtens kigge på nogle kilometer, afhængig af, hvad I er vant til at køre på motorcyklen. Så lad os bare tage en snak om, hvad I kunne tænke der. Send mig gerne en mail, når jeg skriver til jer, så skal jeg hjælpe jer videre. Du kommer på egen motorcykel, jamen det er fint. Så skal vi egentlig bare snakke om, så skal vi egentlig bare tale om, hvor langt du ønsker at køre per dag. Så det kan vi sagtens tage en snak om. Jeg har tanker om noget i det nordlige. Ja og nej. Vi har forslag til det nordtyske også, men de er af kortere varighed, og jeg har simpelthen prioriteret i den her omgang ikke at tage dem med, men det kan sagtens være et bud, at vi kigger på at lave noget, hvor vi simpelthen området opdeler Tyskland på sigt. Nu er det ret nyt, at vi er gået ind i det siden sidste efterår først, vi er begyndt at lave online foredrag, så vi skal selvfølgelig have afdækket, hvad der er af muligheder rundt omkring, og den vil jeg også lige tage med på listen over, hvad vi kan kigge på senere. Har I noget på eventyrruten? Ja, det har vi i hvert fald. Vi har et forslag. Jens, du må også gerne sende mig en mail, så skal jeg sende dig, hvad vi har. Hør gerne om Nordtyskland. Ja.
Jeg tænker umiddelbart, så bliver det ikke i den her omgang. Vi kommer til at lægge noget ind om Nordtyskland. Det, vi holder fast i den præsentation, jeg har lavet lige, som det ser ud nu. Men jeg vil på ingen måde lukke døren for, at det kan blive aktuelt senere hen. Der bliver spurgt, hvilken mail. Ja, jeg sender jer en mail i morgen, med så I har mine kontaktinformationer, så I kan få fat i mig. Og så efterfølgende inden for den næste uges penge, der kommer linket til optagelsen fra min fortælling fra i aften til jer. Eventyrruten, det er en tur rundt. Der bliver spurgt, hvad eventyrruten er. Det er en tur i Brødrene Grimms fodspor, som starter i Bremen og er ned omkring Kassel og Rottefingeren fra Hammel og så videre. Det er sådan en nord-sydgående tur fra Kassel og nedad. Den kan man også finde på vores hjemmeside i Brødrene Grimms fodspor, mener jeg, den hedder. Eller det gør den. Ja, jeg takker selvfølgelig for rosen. Tak for et godt og inspirerende foredrag. Tusind tak skal I have. Tak for jer som tålmodige tilhører. Se, der er flere, der skriver lidt endnu, eller så lukker jeg så småt ned. Jeg venter lige og ser de sidste to, tre kommentarer, der kommer her. Ja, også en god aften, og fortsat god aften til jer. Rejsefeberen steg. Ja, det var godt. Ja, herligt, herligt, herligt. Jeg tænker umiddelbart, at jeg stopper med så måske transmissionen her og ønsker jer alle sammen en rigtig god aften, og jeg håber at se og høre fra mange af jer på et senere tidspunkt. Ha' det rigtig godt. Tak fordi I kom.